Det dumme ur altså. Tobias, nu må du altså op. Ej, hvor ser hun godt ud. Hvor vil jeg ønske, hun kiggede herover. Hun skal lægge mærke til mig i dag. Kom så, nu går du ind til hende. Ej, det er simpelthen for dumt det her. Jeg gør det altså på et andet tidspunkt. Der er ingen udvej i dag, Tobias. Ej, jeg venter. Det er bedre, at give hende op på skolen. Kom nu, Tobias. Du kan godt. Du går hen til hende og giver en brev. Louise? Hej. Hej. Jeg tænkte på, om du... Eller, jeg har faktisk noget, jeg gerne Hej Louise. Skal vi have en kop kaffe? Jo, det synes jeg, vi skal. Det lyder godt, lad os gå så. Ja.